På Ishøj Kulturcafé er man klar til at slå dørene op til efterårets mange arrangementer. Igennem sin 10 års eksistens har Kulturcaféen været garant for flere store arrangementer og besøg af landskendte kunstnere, og igen i år vil det være tilfældet. Der kommer nogle rigtig spændende, når vi snakker musik. Så snakker vi om det gamle danske rockband Rock Casino, som formodentlig vælter hele huset med god musik. Vi snakker om en meget kendt dansk musiker, Bent Fabricius, eller Bent Fabrik, som han jo også bliver kaldt, som har et lille band med, som er helt usædvanligt, at vi kan få her i Ishøj. Og så snakker vi om noget, som er lidt specielt. Det er Benny Andersen og Paul Dissing, som kommer og underholder en hel aften. Og de giver faktisk kun 7 koncerter i Danmark, fordi de er kommet lidt op i årene. Og så de giver ikke så mange, og det lykkedes også at få fat i en af dem. Så det er lidt specielt. Det er ikke kun det ældre publikum, der vil nyde godt af Kulturcaféens tilbud, som eksempelvis det populære 80'er band Rock Casino. Helt specielt er der det, at vi sammen med Ishøj Bibliotek har lavet det, der hedder Børnekulturklubben Giraffen. Og det betyder, at vi denne her, både efteråret, men også hele sæsonen, vil komme med rigtig mange børneforestillinger. Væsentligt flere, end der har været før. Og det er helt nyt setup, som der er kommet, som vi som sagt laver sammen med Ishøj Bibliotek. Et godt samarbejde, vi har sammen med dem. Frem mod en forhåbentlig succesfuld sæson har Kulturcaféen dog ikke været forskånet for udfordringer. Udfordringer, som dog ikke ligefrem er nye. Ja, den største udfordring er altid at få fortalt, hvad det er, vi har. Fordi jo bedre vi kan fortælle det til borgerne, jo bedre chance har de for at opdage, vi er her, og opdage, hvad det er for nogle spændende ting, sådan at de også kan komme ind og opleve tingene. Det er en udfordring, som vi sammen med alle andre kulturhuse har. Kæmpe udfordring. Og hvordan vil I få løst den? Ja, vi prøver jo sådan at på alternative metoder at gå ud og fortælle folk direkte, at vi er her, og hvad det er for nogle ting. Plus at vi, som vi plejer, at huske dem derom del af hele vores program, hvor man kan se alle fristelserne for den kommende sæson. Med massevis af tilbud på plakaten, kan det være svært at finde en favorit til, hvilket arrangement, der kommer til at blive årets helt store hit. Det er svært at vurdere. Jeg tror, det bliver Bent Fabrik og Benny Andersen. Jeg tror, at de to koncerter er noget, der virkelig kan trække folk. Det ser sådan ud på nuværende tidspunkt på det billetsal, vi har, som på de to musiske oplevelser går okay, vil jeg sige. Det går ikke vildt godt endnu, men det går okay. Generelt er Peter Jensen tilfreds med dette års forløbige billetsal i forhold til sidste år. Det ser en lille smule bedre ud, ja. Det ser ud som om folk begynder at tænke på, at de godt må bruge de penge, de har liggende på kistebunden. Og derfor tror han også på en stigning af det samlede antal gæster i Kulturcaféen i den kommende sæson. Jeg regner med, at vi kan lave noget, der hedder en 10-15% stigning. Og det kan vi godt være tilfreds med, det er jeg ikke i tvivl om. Og det er du også sikker på i år? Ja, det synes jeg. Jeg fornemmer, at det er den vej, det går. Og det er meget positivt.